Hvad så? Anne, vi faktisk her. Og velkommen tilbage til en anden video. Foran mig står fire kister. Den ene er, at man hopper. Den ser vi bort fra. Den hopper. Det her, det er det nye Nuka, der er åbnet inde på serveren. Jeg står i Nuka i Freebuild. Hvis du har købt Freebuild på serveren, så får du dit helt nye Nuka-område herover med Freebuild-celler. Der er større end de andre Freebuild-celler nede i C. Jeg har leget en celle. Det er den her. Det er NFB5. Og her har jeg placeret mig fire kister foran mig. Den ene er, som sagt, en hopper. Denne video, der skal vi snakke om et nyt system, der er kommet på serveren. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt for mig at fortælle jer, hvad der er sket på serveren. Og hvor nemt det nu er, jeg er blevet vagt. Så for dem af jer, der har lyst til at ansætte til vagt, så mangler vi faktisk vagter lige nu. Vi har fået en ny vagtansvarlig. Og han vil være begejstret for jeres lille ansøgning, hvis det var, at I skulle få lysten til det. I de her celler, dem har jeg fyldt med både lovlige og ulovlige ting. Jeg har fyldt dem med diamond chestplates, diamond boots, diamond swords, stone og en bue. Noget af det er ulovligt, noget af det er ikke. Sten er helt lovligt, mens alt andet ikke er. Den er fyldt med pile, jeg har fyldt med lovlig mad, og så har jeg fyldt med noget lovlige gear og sådan nogle ting. Så den her, den har nogle meget lovlige redstone blocks, men den har også nogle meget ulovlige meloner, dirt og vand, som også er kommet på lovlighedstavlen. Og herover der har vi så en hopper. Den er fyldt med en masse ulovlige ting, men også nogle lovlige ting. Leather-kappen her, den er også lovlig, fordi det er leather-gear. Leather-gear er lidt lovligt. Nu står jeg i cellen her, og hvis jeg nu er vagt, og der er rensning, så kan jeg skrive skråstreg rens. Med A. Rens. Og det der så sker, det er, at den går igennem alt. Alle blocks i den her celle her, og renser det automatisk. Det er et fuldautomatisk rensningsskript, jeg har lavet til serveren. Og vi kan faktisk lige prøve at placere nogle dirt blocks. Skal lige se, hvad sker. Så hvis I nu har nogle dirt blocks og sådan noget, og så I har bygget en lille fin farm herover og sådan noget. De bliver altså også fjernet. Vi kan lige prøve at skrive skorstræk rens. Bum. Så går den igennem det og siger, at den er fjernet. Den har lavet rensning udført af NFB5. 4 kister. Fjernet 1062 items. Og den fjernede 11 blocks. 18 af dem her er de items, det var i armor, og 24 af dem er svær. Cellen, cellen ejer sig med Alaska, og så står der her, at en eller flere celleejere kan ikke deles, fordi jeg er OP, ikke? Men hvis nu, at jeg ikke var OP, så ville den smide mig automatisk i jail for besiddelse. Du ser, at 0 personer fik jail for besiddelse. Det er det nye system på serveren, at hvis vi går igennem alle de her forskellige ting, så kan du se, at den er simpelthen taget alle de ulovlige ting for de her kister og fjernet permanent. Plus, at den har... at den så vil gå igennem alle tingene herinde. Det er et rigtig fedt system, der er blevet... det er et rigtig fedt system, som der er kommet på serveren. Alle vagter har adgang til det. Og de kan gøre det på alle omstændigheder. Hvis vagterne har adgang til cellen, så er de fri opnåelse til at gøre det. Det betyder også, at det er vigtigt for jer som spillere at skjule jeres ulovlige items, så inspektør, officer og vagter ikke kan se det igennem celledørene. Det er også vigtigt for jer at vide det, når der er rensning, at I kan risikere at få jail for besiddelse nu. Besiddelse var en grund, der ikke rigtig var brugt før, men det bliver der helt sikkert lavet om på nu, når at folk de bliver smidt i for besiddelse, hvis det er, de har gjort ting, eller hvis det er, de har ting, der selv man ikke må have, og en vagt vælger at rensage selv. Så det er min lille hurtige opdateringsvideo til jer, og nu prøver vi lige at fjerne nogle af de her ting. Jeg håber, I nød videoen. Giv et like, comment og subscribe, og så nu ved I, at der er kommet et nyt system på serveren. Som sagt, hvis det er, I går med en lille vagt i maven og synes, at det kunne være rigtig fedt og spændende at prøve at være vagt på NFX-fællesskabets prison-server, eller join nogle af de andre server, som også er klart åbne. Vi åbner snart også en SMP-server. Så har I fri mulighed for at gøre det. Der vil være et link til ansøgningsskemaet i beskrivelsen af videoen, så I kan komme ind og smide en ansøgning, hvis det er det vel. Og så skal jeg hilse fra Selfie, vores nye vagtansvarlig på serveren, og på mig selv, og ønske alle sammen en fortsat god dag. Hej alle sammen.